Bold 0-0 herover i Herning. Hvad betyder det point for jer? Nå, men det er da klart, at hvis vi... Det er da os, der helt sikkert i forhold til stillingen kan være mest tilfredse med 0-0. Så i sidste ende status quo. Stadig 3 point foran. 4 kampe igen. Det er jo de her 6 points kampe, som vinder man den, så ser det rigtig, rigtig godt ud. Taber man den, så er det lige, ikke? Så uafgjort alt i alt, det er vi jo, og 1 point og status quo på stillingen, kan vi kun være tilfredse med. Hvad tænker du om jeres præstation? Bedre anden halvleg end første halvleg, kan vi overhovedet blive enige om? Ja, det kan vi sagtens blive enige om. Det er paradoksalt nok, at jeg står her og snakker om, at vi skal være lidt mere modige på bolden, og jeg er ved at klasse ind i vores eget mål. Men det mener jeg, at vi skal i første halvleg. Jeg synes, vi laver den lange løsning for tidligt, eller i hvert fald ikke, når løbene er der. Og jeg synes, at i de øjeblik, vi rent faktisk prøver de få gange i første halvleg at spille, så kan vi også godt komme ud af det og kreere et pres med bolden og på deres banehalvdel. Men det sker for få gange i første halvleg. Måske kun de sidste 5-8 minutter i første halvleg. Men i anden halvleg synes jeg, i hvert fald i første halvdel af den, at der synes jeg, vi har lidt bedre styr på det. Så det er klart, at de sidste 10 minutter valgte at blive hektiske, når det er, at andet hold skubber og jagter en scoring. Og nu 4 kampe tilbage. Hvad tænker du om det, der venter? Jeg tænker om, at jeg ved ikke, hvor meget mit hjerte kan holde til. Det er faktisk værre, når man sidder udefra. Men jeg synes godt nok også, det er slemt i dag, i forhold til, at det bliver nogle meget, meget tætte dueller. Vi skal holde fokus på den næste kamp. Det er derbyet næste søndag. At tage 1 kamp ad gangen. Det lyder klichéagtigt, men man kan jo se her, hvor små detaljer, der afgør kampene på nogle andre tidspunkter, og man skal være knivskarp. Og derfor så skal vi helt sikkert tage 1 kamp ad gangen. Og ja, status quo er 4 kampe tilbage, 3 point. Jeg vil hellere være i vores sko end deres sko, selvfølgelig. Og hvordan var det at være tilbage i startopstillingen? Det er dejligt. Det er altid dejligt at spille fodbold. Jeg skylder Camille en sodavand og kys og kram. Han har fået kys og kram, han kan godt få en til. Men ellers så, ja, dejligt at være. Det er jo det, jeg håber på, og kan bidrage med til holdet, at være en del af det og kæmpe sammen med drengene. Det er derfor, jeg elsker at spille fodbold. Og hvad sagde du til ham i øvrigt efter? Jeg sagde til ham, at det var dejligt at se, at han faktisk var lidt hurtig og også kunne med fædrene. Nej, jeg sagde, at han var en legende, og jeg var meget, meget, meget glad for ham. Men det var jeg også før. Bare lige, det her, det var, hvad skal man sige, toppen på kranskagen. Tak for det.